Heltene fra Avedore. I står med en fisk, der har en underlig lysende perle i maven. Hvad gør I? Rollespil omkring et bord undergår en kæmpe renaissance disse år, og med børnerollespillet Heltene fra Avedore er der landet et spil, som er den nærmest perfekte introduktion til fænomenet. Spillet er en blanding mellem højtlæsning og rollespil, hvilket betyder, at man som fortælleren styrer oplevelsen ved at læse højt, spille alle indbyggerne i landet Avedore og hjælpe spillerne rundt om bordet.